Den her sang, den næste sang, den er også fra, fra soundtracket. Den er heller ikke, vi gemmer jo ligesom lidt af dem fra filmen til lidt senere. Men den er også på soundtracket, den var jo en af dem, der blev valgt fra, kan man sige. Så temaet er jo det samme. Den unge nørd. Den søde, smukke, 3.G pige, som han ikke kan få fingrene i. Og Dagene går, og han er ulykkelig, og det hele er bare helvede til. Men det ender godt, som jeg plejer at sige.